fortælle lidt om dig selv. Ja, mit navn er Haruna Diliar. Jeg er afghaner. Jeg har boet i Danmark i snart 16 år nu. Jeg flygtede fra Afghanistan på grund af noget islamisk fundamentalisme med Taliban. Så er jeg gået i folkeskole her, startet på gymnasium, arbejder lige pt. For Sønderborg Kommune i et værsted, der hedder Ungebasen, hvor vi hjælper børn og unge med at tilpasse sig samfundet. Og jeg er muslim, sunni-muslim. Okay, det lyder fint. Hvad er din opfattelse af Islamisk Stat, og hvorfor tror du egentlig, at de er opstået? Jeg tror, at Islamisk Stat er opstået på grund af utilfredshed blandt folk i Syrien. De har i flere år set sig undertrykt af både Bashar Assad, som gjorde alverdens ting imod sin egen befolkning for at stoppe den borgerkrig, der var i gang. Og det dannede jo flere forskellige oprørsgrupper i landet. Og så var der en flok radikale mennesker, fundamentalister, der brugte islam som et redskab til at kunne starte en opposition op imod dem. Og så kæmpe for den sag i hvert fald. Vi har jo set i mange år, at vestens udenrigspolitik, den har slået ihjel og myrdet og dræbt og gjort alverdens ting i navn, eller i frihedens navn og i demokratiets navn. Men i de lande, de har været i, der er der ikke rigtig sket noget. Og det er Libyen, det er Egypten, og det er Syrien for den sags skyld. Men der er ikke rigtig sket noget. Irak, Afghanistan. Det eneste, det ender med, at det er et land, der ender i ruiner. Og at man ikke kan starte en reel regering op efter det, eller en demokratisk regering. Og folk er så blevet utilfredse med det, at de har valgt at starte deres egen. Og derfor kan det være en grund til, at de søger tilflugt til ISIS. Okay. Synes du selv, at Islamisk Stat gør en global trussel mod verdenssamfundet? Altså, det er både ja og nej. Altså, jeg tror ikke, de gør en global trussel direkte, men den globale trussel, den kan følge i, at de har tilhængere rundt omkring i verden, som bliver hjernevasket, som bliver manipuleret, som ser sig sur på samfundene, de bor i landene, de bor i, og det ender som et terrorangreb i blandt andet Paris og så også i København. Men nu kan man ikke rigtig drage paralleller imellem Omar fra København og ISIS, men den eneste parallel er, at de var stærkt radikaliseret eller fundamentalistiske. Okay. Hvordan kan Islamisk Stats handlinger perspektiveres til islam, ifølge dig? Det kan det ikke. Overhovedet ikke. Altså, at man beder en bøn og går ud og dræber lige efter, det skal ikke retfærdiggøre deres handlinger. I Koranen står der, at dine handlinger vurderer, om du er muslim. Det er dine handlinger, der fortæller, om du er muslim. Der står i Koranen, der er så mange korancitater, som går imod alle de ting, de gør. Der står i Koranen, hvis du dræber en uskyldig, så er det som at dræbe hele menneskeheden. Og når de går ud og åbenlyst og siger, at vi vil dræbe vantro, så dræber de shia-muslimer, de dræber jøder og kristne osv. Det har ikke noget belæg i Koranen. Deres handlinger har ingen belæg i Koranen. Og når de så, jeg kan tage et andet eksempel, deres khalif, som er den muslimske leder, han er selv erklæret khalif. Det er Abu Bakr al-Baghdadi. Han har ikke rigtig fulgt reglerne i Koranen. For at blive khalif skal man blive valgt af alle de største muslimske lærere. De skal, scholars hedder det på engelsk, de skal blive valgt ind, men det er han ikke. Der er ikke nogen, der af de muslimske scholars, som vil sympatisere med ham overhovedet. Så det han har gjort er, at han har selv erklæret sig selv, eller han har erklæret sig selv for khalif.
verdens muslimer til at følge ham. Men det har igen intet belæg i Koranen. Så du mener ikke, han er en kalif? Det er han ikke. Han opfylder ikke kriterierne for at være khalif. Ja. Hvad tror du så er formålet ved at likvidere gidsler for runde kamera? Jamen det er jo udelukkende for at skabe frygt, for at indgyde frygt i Vesten. Altså der er en grund til, at de gør det så åbenlyst og så åbent. De gør det jo for at intimidere, for at skræmme enhver, der havde tænkt sig at gøre modstand, for at vise, at ja, altså rent bare for at få opmærksomhed. De har sådan en latterlig version af, eller latterlig holdning af, at de vil være større end alle de andre islamistiske grupper. De vil skabe et navn for sig selv, og ved at folk frygter dem mere end alle de andre muslimske grupper, så opnår de noget med det. Hvorfor tror du så, at folk de vælger at sige farvel til det gode liv i Europa, og så drage ned til Syrien eller Irak for at kæmpe for ISIS? Men det er jo på noget grund hjernevask. Hvis man ser, hvordan folk de bliver radikaliseret, så er det jo, at de føler sig udstødt af det samfund, de bor i. De føler sig udstødt af deres danske venner. Hvis vi nu tager Danmark, de føler sig udstødt af deres danske venner, deres danske skolekammerater osv. De føler sig ikke hjemme i Danmark. De føler sig ikke dansk. De føler sig ikke velkommen. Og så søger de jo tilflugt hos nogle grupper, som vil acceptere dem, som de er. Og det er der, de islamistiske grupper, de er rigtig, rigtig gode til at stå klar med åbne arme og sige, jamen velkommen her. Og de accepterer dem ind i det fællesskab, og i det fællesskab, så begynder de at fejlcitere Koranen, og tage citater ud af kontekst, og ja, opfordre dem til vold, og til at gøre oprør imod det samfund, de lever i, og bilde dem ind, at de skal hjælpe deres brødre og søskende i Syrien og i Irak, og de skal hjælpe dem osv. Men noget, der undrer mig, er, at hvorfor er det altid unge, der gør det? Hvornår har vi sidst set en voksen mand, en gammel mand med over 30, over 40, som har været en selvmordsbomber? Hvorfor er det altid de unge 18, 19, 15, 16, ja, teenager, som gør de her ting? Altså, der må jo være et eller andet underligt galt. Altså, hvis de virkelig troede på, at en selvmordsbombning ville være det rigtige, hvorfor gør de det ikke selv så? Det er et godt spørgsmål. Ja, og det er et spørgsmål, jeg desværre ikke kan besvare, men så er det det sidste. Vil du drage dig ned og kæmpe for det? Nej, det vil jeg i hvert fald ikke. Det vil du ikke? Nej, for jeg er muslim, og jeg tror på Gud, men jeg tror ikke på den samme Gud, som de tror på. Jeg tror ikke på den samme Gud, som opfordrer til vold og til had og til drab og ja, alle de forfærdelige ting. Det er ikke den religion, jeg følger. Og at jeg skammer mig over, at de kalder islam for en krigsreligion, en ikke-fredelig religion. For den islam, jeg følger, den er fredelig. Og det er den islam, jeg vil brede ud til Danmark. Og ikke den ISIS prøver. Det lyder godt. Tak for det.